Hillerød Hospital er Nordsjællands livline. Hvert døgn ankommer flere hundrede patienter. For nogen er det den lykkeligste dag i livet. Tillykke med hende. For andre den mest traumatiske. Dette er historien om dem, der tager sig af os, når vi har brug for hjælp. Er du okay? Dem, som hver dag møder stor glæde, dyb sorg, og som hele tiden skal træffe hurtige og livsnødvendige beslutninger. Vi må være sød. Kom ind på stue 1. Ja. Jordmoren Sissel er kun lige mødt på arbejde, da hun skal overtage en fødsel, som er i fuld gang. En sidste gang. Børnelægen Morten skal undersøge en lille pige. Jeg kigger lige med. En uheldig håndværker er kommet ind på skadestuen, og lægen Claudia bliver tilkaldt. Jeg skal prøve at hive noget knogle og et mænd ud, så det er noget nyt. Okay. Og så har overlægen Peter en svær samtale. Det ser ikke godt ud, det der. Det, der begyndte som en rutineoperation, hvor en cyste skulle fjernes, viste sig måske at være kræft. Nu skal Peter fortælle, hvad prøverne viste. Vi har fået svar. Ja. De har været hurtige. De har været gode til det. Ja. Det her er hospitalet. Focus on everything better today. All that I needed I never could say. Hold on to people that's slipping away. Hold on to this while it's slipping away. Lægen Morten er netop mødt på arbejde. Så. Kæft, der var travlt i fredags. Det var emnet ind med børn. Vi havde jo 12 kommentarer. Det er det, jeg skal ikke have fredag. Jeg skal aldrig have fredag. Ja. Jeg møder ind klokken 8, og så samles vi alle sammen nede i kælderen, hvor vi diskuterer lidt, hvad der er sket i det sidste døgns tid. Der får jeg selvfølgelig nogle information om, hvilke patienter, der er blevet indlagt på afdelingen. Og så bruger vi også tiden mange gange til at tage sig nogle mere generelle problemstillinger op, hvis der er tid til det. Nå, men det har været en fin nok nat, men som jeg siger til Anne, et akut sektion og en feberkrampe, dem kan man jo ligesom ikke bare sige, vent, det er så færdigt. Nej, det er lidt svært. Jamen, i dag har jeg bagvagt på børneafdelingen, og der er det så min opgave at forsøg at bevare overblikket over de børn, der er indlagt på afdelingen, og de børn, der måske bliver indlagt på afdelingen. Hun kommer altså med kørsel 1, så hun kommer til modtagelsen i stedet for. Så hun kommer ikke her. Er mænd her. Ja. Okay. Og så er vagten jo startet, og det ved man jo aldrig, hvad der sker. Jeg tænker aldrig på, hvad det værste kunne være, der sker på min vagt. Jeg prøver at vente til noget positivt i stedet for. Jeg prøver altid at forberede mig på, at det værste kan ske. Men på den måde, at jeg hele tiden i mine tanker er parat til, hvis det skulle ske. Jordmoren Sissel får til gengæld en knap så rolig start på dagen. Sissel, vil du være sød at komme ind på stue 1? Ja. Ofte er det jo sådan, at når vi møder ind på arbejde, så er der jo noget i gang på fødegangen. Noget, vi skal hurtigt ind til. Hiver ben op, Anne. Sådan. Ej, hvor du god. Hiver ben op til dig, Anne. En sidste gang. Pres der, hvor det går ondt, og så lidt mere, Anne. Ja. Fortsætter derfra, Anne. Fortsætter derfra. Hvor er du god.
Hvor er du god. Ej, hvor den flytter. Er der mere? Så tager du lige massen igen. Når man kommer ind på fødestue, så stik fingeren i jorden. Find ud af, hvordan skal jeg være lige præcis hos det her par? Hvor langt er hun i fødsel? Hvordan er kommunikationen med hende og med manden? Der er man sådan lidt detektivagtigt, lidt edderkopagtigt. Man samler en hel masse sammen. Og så siger man, det vi skal nu, det er sådan og sådan og sådan. Der. Og mere til Anne. Skub til den. Skub til den. Ja, fyld lungerne igen, Anne. Ja. Kom lige igen, Anne. Er der mere væk, så skubber du lige til. Nej. Ej, hvor gør det ondt. Det gør så ondt, Anne, ja. Hun har været i gang hele natten, og jeg kommer ind lige, hvor hun livmormunden er helt åben, og hun er... Store V-smerter. Det er meget svært ikke at gå i panik. Det er meget svært ikke at komme til at sætte lyd på og give udtryk for, at man er bange, men er ude i noget, man aldrig har oplevet før. Men der kommer jeg ind på et meget svært tidspunkt. Men hun er ved godt mod, fornemmer jeg. Hun kigger på mig og smiler til mig. Jeg kan se, der er en god kommunikation med hende. Ja. Anne, det her, det var rigtig godt. Det var rigtig godt, ja. Du ser mere og mere fra gang til gang, ikke? Anne, det vil komme til at svige og spænde dernede. Og det må ikke gøre det for skrække. Det gør så ondt til sidst. Men derfor skal man presse lige der, hvor det går ondt. Og lidt mere. Altså, før hovedet kommer ud, eller hvad? Det er, når hovedet kommer ud, det begynder... Eller du kan mærke allerede nu, det spænder og sviger. Og det tager til, ikke også? Man ser nogle gange nogle førstegangsfødende, som oplever det at presse og have pressevejr. Det gør så ondt. Og man bliver forskrækket over, hvordan det er. Og der er det jo vigtigt, at man som jordemor guider fortæller, at det, der sker, er helt normalt. Og at det går fint fremad. Og samtidig indgyder lidt fødelyst, siger, men der er ikke så lang tid tilbage. Og jeg ved, du kan, og jeg vil hjælpe dig. Og det gør jeg her, og jeg tror på dig. Men det er dig, der skal tage ansvar for det. Jeg skal nok fortælle dig, hvornår du skal ikke presse mere, hvornår du skal puste ud og presse lidt igen. Og indtil videre, der skal du bare give den alt, hvad du har i dig. Lige så flot som før. Hej, Claudius Maximus. Hej. Hej, har du... Og Mette, hun har styr på det. Skadestuelægen Claudia er blevet tilkaldt for at hjælpe en kollega. Nå, Mette, hun går det. Har du brug for hjælp eller noget? Og det, der er så fantastisk med at være i den her verden, det er, at vi hjælper hinanden hele tiden. Goddag. Jeg hedder Claudia. Jeg kigger lige med. Vi lærer hinanden. Og næste gang er det måske Mette, der kommer og hjælper mig. Jeg skal prøve at hive noget knoglefragment ud, så det er noget. Okay. Hvad er der sket? En rundsav. Vil du prøve at sætte øje med det? Ja, det er Glenn. Ja, han har været på arbejde, og så har han kommet til at skære sig i fingeren med en rundsav. Så han har fået en rigtig, rigtig dyb flænge. Han har faktisk skåret helt vejen ned til knoglen. Vi skal jo teste for, at alle funktionerne i fingeren er bevaret. Og det er vigtigt for ham, at han bevarer sin arbejdsevne. Det kan jeg godt se. Ja. Det er så god knogle. Så jeg kiggede med over skulderen. Så det var sådan mere min opgave, var sådan mere sådan, som supervisor.